Madsen. Altså, par 100 kroner i forskud. Ja, du var godt huske, du fik 200 i forkors, ikke? Jo, ja! Jamen, det skal jeg nok. Husk at tage gaverne. Farvel, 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 farvel. Ja, kom så ind, børn. Kom så ind, mand. Så er Fred Wille var ikke længere her. Nej, så står jeg her. Øjeblik, så skal jeg være der. Det er svært at være 11 år. Der er så meget. Godmorgen, Fogh. Med det elektriske, hva' kroner? Hvordan? Nej, nej, nej. Mænd som mænd. Ja, der er hverken at læse eller skrive. Jamen, det kommer, det kommer. Der er simpelthen ikke noget glæde sig til. Nej. Claus Jensen. Hvor er det derfra? Hammer har lige set en uge af. Den kan du godt passe, ikke? Alene? Den klarer du sagtens.
Jeg skyder lærduer. Tak. De skyder lærduer med en paraply.